passer på din mor. Hvis det er Dunja, som skal en tur i superfinalen, så er det sang mellem rum 1 til 12. Her koster det 1 krone plus almindelig sms-takst. Ellers så finder du hende inde i appen. Ej, Dunja og Isabella, giv mig lige en high five. Hvor er det bare sejt gået. Hvordan var det at åbne MGP-scenen her? Det var fantastisk. Og hvad siger du, Isabella? Hvordan var det at danse? Hvordan gik det? Altså, det er jo helt sindssygt for hele det her store publikum. Skal de have et bifald, eller hvordan er det? Og han ærer jo faktisk, han hedder Hattie, og kan du spotte ham blandt de 10.000 mennesker? Okay, jeg kan fortælle dig, han sidder lige der i hvert fald. Kan du lige vinke en gang? Hej Hattie, ja, vi står bare heroppe på scenen. Det er en god søster, du har. Du synger jo også, at I nogle gange kommer op og skændes i din sang. Hvordan bliver man egentlig gode venner, hvis man har været op og skændes? Man siger undskyld og giver en krammer, og så er man altid gode venner igen. Okay, det var et rigtig godt ord. Og Isabella, du har også en storesøster. Er det også bare at sige undskyld og sådan noget, eller hvad gør I? Ja, altså, du skal snakke om tingene, og så må det da gå op på et eller andet tidspunkt. Det er altså bare nogle mega gode råd, det her, piger. Tusind tak for gerne gå ned i Green Room, og så give gigantisk hånd, kære venner. Til Amsterdam og fra en vaskeægte sommerfugle i maven kærlighedsbanger. Nej, jamen ikke. Mit navn er Otto, og det her det er min danser. Hvad så, bro? Det er bros. Min sang til MGP, den hedder Sød ligesom, og den handler om, hvordan jeg tror, det er, når man er vild med en pige. Jeg kommer fra Valby, Jeg vil gerne have min mor og far. Den mega store kærlighed, det er nok stil og mode og hænge ud med mine venner og spille fodbold. Jeg har skrevet en sang om kærlighed, og det er egentlig fordi...